kan du købe The Hunger Games Mockingjay Part 1 digitalt. I never wanted any of this. I never wanted to be in the games. Filmen kan købes på DVD fra 13. marts, men allerede nu kan du købe den digitalt. You're to fight with us? I am. Køb filmen digitalt allerede i dag på blockbuster.dk, Google Play og iTunes. Og se den igen og igen.